Det fedeste ved at læse til lærer i Esbjerg er, at vi har nogle helt vildt dygtige undervisere, som brænder for deres fag. Der er et fantastisk studiemiljø herude, og det tiltrækker mig virkelig meget. Den gik lige helt. Klokken gik lige helt ud. Okay. At man herude har muligheden for at læse et semester i udlandet, det var jeg så heldig at gøre sidste år, og det er noget, jeg helt klart kan anbefale til andre. Kantinemaden. Der er noget for alle. Noget for enhver smag. Kold, varm, veganer, vegetar, kødspiser. Det smager skide godt. Det er dødelækkert. Vild med det. Man udvikler sig enormt meget herude. Nu har jeg kun gået her i 4 måneder, men hvis jeg så mig selv i retrospekt, så ville jeg simpelthen kunne genkende mig selv. Ens vokabular, måden at tale på, ens kompetencer, sind, alt ændrer sig. Det er super, super fedt. Lige to sekunder, jeg skal lige grine over det. Der er plads til alle herude. Fagligt kompetente lærere. Man kan koble af i stuen, man kan gå ned og træne, hvis man ønsker det. Faciliteterne, de er helt i top. En af de fedeste ting på læreruddannelsen er studieturene, fordi vi skal til Barcelona med idræt. Det bedste ved at være lærerstuderende, det er det her med, at vi skal ud og arbejde med det allerbedste råstof, som er børnene og de unge. Jo, der er mange gode ting. Der er rigtig mange gode ting. Det faglige niveau gør en glad. Der er selvfølgelig den her, at også fordi vi ved, at vi skal ud og arbejde med rigtig dig. Altså, vi skal ud og arbejde med noget af det vigtigste bagefter. Jesus. Jamen, det fedeste ved at gå på læreruddannelsen, det er de motiverede lærere. Jamen, så er det bare det fedeste job i hele verden. Det er fedt at studere i Esbjerg, fordi det er så fed en studieby med masser af muligheder. Jeg synes, det er fedt at læse til lærer på UC Syd, fordi du får en praktisk tilknytning til den teori, du lærer om herovre. Så får du lov at prøve det af i praksis, og simpelthen komme ud og have det i hænderne, som du kommer til at lave, når du er færdig med uddannelsen. Godt, vi tager lige.